For 20 år siden fik Viborg et ret unikt kraftvarmeværk. Vores mål var at give dig billigere, renere og bedre kraftvarme. Og sådan blev det. Sådan er det også i dag. Og du kender os sikkert udefra. Måske endda også indenfra. Inden i det 45 meter brede og 110 meter lange kunstværk, der hver dag sørger for, at der er varme til dig og dine 12.000 nærmeste naboer. God energi er en kunst i sig selv. Vi arbejder hver dag på at gøre klar til den grønne omstilling og kæmper for at ændre forældede afgifter og politiske skatteregler, der i dag forhindrer danskerne i at udnytte billigere og mere miljøvenlige varmekilder. Vi er allerede nået langt, og nu er vi tættere end nogensinde på at låse op for mulighederne, der ligger ude i fremtiden. Derude, hvor der er plads til at tænke store tanker. En af fremtidens muligheder er at skifte fra at brænde naturgas til at bygge nye, moderne kedler, der fyres med biomasse. Biomasse er et let tilgængeligt og CO2-neutralt brændstof, og er med den nuværende lovgivning det, der giver dig den billigste varme. I Energi Viborg går vi forrest i kampen om at få lov til at effektivt udnytte spildenergi fra erhvervslivet. Store virksomheder bruger en stor mængde energi, som resulterer i spildvarme, der i dag ofte ledes ud i naturen som varm luft, hvor varmen går tabt. Når Apple kommer til byen, vil vi overføre varmen i luften fra Apples datacenter til vand. På den måde kan vi udnytte den energi, som allerede er til rådighed, og som ellers vil gå til spilde. Vi har allerede teknologien til at gøre det muligt, og vi arbejder nu mere end noget andet på at forændre den forældede lovgivning, der forhindrer vores by i at få gavn af overskudsvarmen. Vi er stolte af, at vi i 20 år har forsynet Viborg med den varme, der skal til for at gøre vores by til et godt sted at bo.